Og velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til den her lille video. I dag der har jeg tænkt mig at vlogge, fordi jeg skal nogle ting, som jeg synes kunne være virkelig hyggeligt at have med til. Klokken er lige nu pis. Altså, den er sådan noget 7:15. Jeg stod op klokken 5:30. Don't ask me why. Jeg har 4.000 milliarder ting på min computer, jeg skal nå. Så jeg tænkte, ved du hvad, du bliver nødt til at stå op i god tid, kammerat, havde jeg nær sagt, og forklare de her ting. Derfor har jeg spist morgenmad allerede inden klokken 6:45, og det synes jeg er ret crazy. Det tror jeg aldrig er sket før. Forhåbentlig kommer det heller ikke til at ske igen. Jeg har fået 2 æg og en rugbrød, og svaret nogle mails ved at redigere en video. Og igen, i fucking igen, har jeg smadret min klip. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Altså sådan, jeg bliver sindssygt, derfor der ikke sker en skid på min YouTube, fordi jeg sejler. Altså, jeg kan ikke finde ud af at bevare klip, åbenbart. Hvis der sidder nogen her, sorry, at jeg lige er lidt sur lige nu, men det er jeg. Hvis der sidder nogen og ser med nu, som bare tænker sådan her, jeg har sindssygt meget styr på ikke at ødelægge klip, så vil jeg virkelig gerne høre fra dig, fordi det er jeg god til. Så min video kan aldrig blive til noget. Så jeg håber, I ser den her video, for så er den blevet til noget. I hvert fald. Senere i dag skal jeg mødes med Anna, og så skal jeg ind og tatoveres. Det er ved at være rimelig lang tid siden, det skete sidst. Og i aften skal jeg ud og spise med Charmaine og Emilie Malou. Så det bliver mig hyggeligt. Nu er klokken der ved at være, lidt i 7, og jeg er pisse træt. Så nu skal jeg bare tage mig sammen og få svaret på mine mails og få styr på de her glip. Ah! Okay, jeg skal også lige have skiftet sengetøj, så det gør jeg lige. Klokken er lige nu ved at være 11:30. Så der er lige gået en del timer, og jeg har stadig ikke fået styr på min klip. Det er virkelig, virkelig nederen, men mit humør er lidt bedre nu. Jeg har lige sådan fået taget mig lidt sammen. Jeg har været ved at søge en masse inspiration til den tatovering, jeg skal lave senere i dag. Jeg skal have Anna med, fordi at jeg vil helst ikke tage afsted alene. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan, jeg vil gerne have en med, som lige sådan kan holde mig lidt i hånden, hvis det kommer til at gøre for ondt. Eller... Så nu skal jeg bare lige, inden der, have lige svaret på mine mails. Jeg har nogle kampagner, jeg skal have styr på, nogle fakturer, jeg skal have sendt, og nogle regninger, jeg skal have betalt. Alt muligt kedeligt, sådan noget voksen ting, men det skal jo klares. Jeg skal lave try-on haul for Noella, der er nok at give sig til. Så nu skal jeg bare lige arbejde lidt. Hej og velkommen til Mettes TV-køkken. Det eneste, jeg kan finde at lave i dag, er åbenbart æg, så det skal jeg have til frokost også. Jeg tror faktisk bare, at jeg laver et enkelt æg, altså måske en rugbrød med ost. Det kunne være ret lækkert. Og en iskaffe. Ses. Ja, og så en iskaffe, som sagt. Jeg har sådan noget her fra Æbeltoft, hvor vores sommerhus jo er. Okay, en vinkel har jeg. There it is. Det er det her, det er sådan noget. Hold nu op. Okay, never mind med den der iskaffe, jeg gerne vil lave. Jeg har ikke noget mælk, så lidt så lave en islatte. Det var, jeg skulle købe det, men nu er jeg i gang med at lave min frokost. Synes du ikke, at jeg lige sådan en her i stedet for? Det er sådan en, det er lidt ligesom dansk andamme smag. Sygt god. Yummy. Jeg har lige fundet noget blandt selv slik også. Så jeg prøver rigtig at være sund. Det går rigtig godt. Så er det tid til frokost, og det blev til en fersken. Jeg elsker fersken. Og hvad hedder det? Spejlæg. Ost. Nu tror jeg, at jeg vil se noget YouTube, mens jeg lige spiser. Altså, jeg sidder faktisk nærmest og falder i søvn, samtidig med at jeg spiser. Jeg sidder lige og ser en af Emilie Britings videoer. De bare så sådan, ja, slapper bare af til det. Men fuck, hvor er jeg træt. Jeg har også været tidligt op. Jeg har også taget en lur. Det viser jeg bare ikke, fordi jeg prøvede at lade som om, at jeg ikke var så træt. Men jeg sov lige en time klokken 8. Lige efter at spise morgenmad, gik jeg i seng igen. Jeg er ikke så god til at være tidligere. Men nu ser jeg resten af den her video færdig, mens jeg prøver at komme igennem mit mad. Den er det der, man har lavet en mad, hvor man er sådan, hvor har jeg lavet den her? Det er slet ikke det, jeg har lyst. Det er sådan, jeg har det med min æggemad. Jeg sådan, synes ikke, det er så lækkert lige nu. Måske jeg fik præcis det samme til morgenmad. Breaky breakfast, 2 stykker knækbrød med ost og pørfugt. 1, så ved jeg ikke, hvorfor jeg holder mit hånd, fordi det kommer til at falde ud i regn, kan man sige. Jeg har lige som sagt været ved at filme sådan lidt stories, fordi jeg skulle lave noget for Noella. Så, prøv lige at se her. Ja, I kan faktisk lige se lidt af den her kjole.
Den er ret cute. Men, altså se lige bag mig her. Alt det her har jeg sådan lige prøvet på, og det er vanvittigt cute. Altså sådan, det er fucking cute, sorry. Den her kjole er jeg ret vild med. Jeg skal til og ned til tatovereren nu, og jeg er faktisk lidt nervøs. Det er som sagt lang tid siden, jeg fik lavet min sidste tatovering, så jeg er lidt nervøs. Og der er lige gået noget galt i planerne, så Anna kommer ikke med alligevel, så det er bare mig selv. Men jeg tænker, at ja, jeg tager jer med og filmer så godt jeg nu kan alene, og så kan I se lidt, hvordan det foregår. Jeg har jo vist en video, hvor jeg fik en tatovering på Kreta, men ja, jeg synes altid, det er meget sjovt at se processen selv hos andre, så jeg tænker, at jeg også vil vise jer min proces. Men jeg smutter der ned af nu. Jeg har fået lavet en tatovering, hvor der står farfar, og det så er blevet bundet sammen som et armbånd. Som I måske har bemærket, er min farfar virkelig en betydningsfuld person i mit liv. Og jeg har rigtig, rigtig lang tid gået og tænkt på, at jeg rigtig gerne vil have en tatovering med ham, fordi, to be honest, man ved ikke, hvor længe man har sine bedsteforældre, og det er virkelig, virkelig med at nyde dem, så længe man har. Min farfar, stikker alle mine bedsteforældre, betyder rigtig, rigtig meget for mig. Min farfar og jeg har bare et rigtig specielt forhold. Så jeg vil gerne have ham med mig forever. Så det har jeg nu. Og jeg kan næsten ikke vente med at fortælle ham, at jeg har fået den her tatovering og vise ham den. I hvert fald så er jeg rigtig, rigtig glad for den, og hende, der lavede den, er hende, der hedder Betty Sue Tattoo. Hun ligger her på Frederiksberg og er bare sindssygt dygtig. Det er hende, jeg sådan har researchet mig frem til, som jeg synes er personligt den dygtigste. Nu skal jeg rende rundt og se sådan her ud det næste døgn. Det ser ret sådan skræmmende ud, men jeg er i hvert fald glad for den. Og nu er jeg lige ved at gøre mig klar, at jeg skal ud og spise, men inden der skal jeg lige ud og gå en tur med en af mine venner, så de kan få lidt kilometer i bilene. Ja, mig. Kæft, hvor I ligger. Ja, skål på det. Skål på. Ej, og min arm. Åh oh, ja, armen. Oh. Armen. Næsten. Så får vi lækkes. Sexet, man. Det var meget... Creme de la creme. Det er faktisk rigtigt. Den vil have lige dit hoved til. Mit hoved ser 8 gange større ud end jeres. Prøv at se sådan en trip-trap-træsko. Det er rigtig stor, mindre... Bitte. Bitte. Jeg er så midt, at jeg kunne eksplodere. Mette springer i løbet. Så tænkte vi bare lige på. Først på. Så er jeg hjemme igen og har fået fjernet min makeup. Altså jeg har så ondt i min mave. Det var ikke fordi jeg spiste vanvittigt meget, men jeg tror det er fordi jeg fik sådan en pastaret med sådan noget fløde noget. Og det kan min mave ikke altid helt klare. Det der, hvis jeg får for meget sådan fedtindholdigt, så bliver min mave sådan lidt Men det var sindssygt lækkert og mega god rødvin, og det var bare pisse hyggeligt med pigerne. Nu er klokken 10:10. Og jeg tror lige, jeg skal se en film. Være frisk til i morgen, og så kommer mine forældre i morgen. Ja, så jeg skal lige være lidt fresh. Men det var i hvert fald mega, mega hyggelig dag. I hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Husk at give videoen et like og et subscribe til kanalen, hvis I vil se med i fremtiden, hvilket jeg håber, I vil. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at I har det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej!